Det er Henrik fra Dangate. Vi er ude med et nyt produkt, som er et blandingsprodukt til et lokkemiddel til vildsvin. Det der er det gode ved, det er, at det er let flydende og kan hældes ud på en stub, og så det siver ned i stuben. Det kan også blandes med noget majs, og det kan bruges, som vi har gjort her, i rulletønnen, hvor vi så blander det sammen med majsen, så det ligesom giver en duft og holder i længere tid på foderpladsen her. Det vi så også gør, det er, at vi har valgt at sætte et vildkamera op for at se, hvor lang tid der går, inden de går på det, og se, hvordan de opfører sig i forhold til det her nye middel. Vores erfaring viser i hvert fald, at de kommer ret hurtigt på pladsen, efter vi har givet det. Så